brune smør smager himmelsk, og så er det nemt at lave. Jeg starter med at skære smøret ud i små tern, for at sikre, at det smelter ens og jævnt. Jeg har fundet en tykbundet gryde frem, og lader det smelte ved lav varme. Det vigtige er at blive ved med at røre rundt i det, så vallen ikke brænder på. Når det begynder at dufte hasselnødder og bruges op, så er det brunet smør klar. Jeg hælder det lige et højt glas, for lige at tage det værste af skummet væk. Og nu har du brunet smør. Mums!